Hej og velkommen til denne her julevideo. Jubi! I dag vil jeg vise jer alle de julegaver, som jeg har fået julegave. De ligger lige herovre. Jeg har fået en kæmpe bunk. Da jeg fik dem hjem, der var der en hel pose, der var fyldt op med julegaver, så det var ret fedt. Og hvis I kan se lidt julepynt, så er det min snemand, der lyser, min lyskæde og sådan lidt forskelligt tænde på min reol. Men inden jeg viser jer mine julegaver, så vil jeg lige sige tak til dig. Next1010-XD for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Og så har jeg fået mange nye følgere, men dem fik jeg nu ikke notifikationer fra. Men nu er jeg på 450 abonnenter. Og nu er det lavet om, så for at man kan få det der YouTube-fællesskab, hvor man kan lave afstemninger og opslag og alt sådan noget, så skal man i stedet for, at før der skulle man have 1000 subs, nu skal man kun have 500 subs. Og jeg mangler kun 50 for at få det der YouTube-fællesskab, der hvor man kan lave afstemninger. Og alt det der. Og det vil jeg super gerne have, så hvis I vil gøre mig en tjeneste, så gå ned og gør den røde subscribe-knap grå og tryk på den lille ringeklokke, fordi så får I notifikationer, hver gang jeg uploader en ny video. Det vil være jeres julegave fra jer til mig. Det vil betyde latterlig meget for mig. I forstår det simpelthen ikke. Nå, men lad os komme i gang med, at jeg viser jer mine julegaver. Det første, jeg fik, det er faktisk to ting. Eller først, så er det en pose Kim Sour Cream and Onion Chips. Super lækkert. Og sammen med det, så fik jeg et Apple iTunes gavekort på 150 kroner. Og så hvis man vender, så kan man se her til Marius fra Rikke. Og det er simpelthen hende Rikke, som jeg bor sammen med. Så det er rigtig sødt. Jeg har også givet hende en julegave. Du er en kæmpe bamse, så det var rigtig dejligt. Så hun ved lige, hvad jeg kan lide. Det er også de rigtige Kims Chips Sour Cream med riller i. Chips med riller, det er altså de bedste. Nå, men næste gave. Den næste gave, det er faktisk noget, som jeg fik af min mor. Noget tøj, som jeg har ønsket mig, fordi at Nicky Topgaard, han laver jo merch, og nogle gange har han lagt sådan noget limited edition tøj ud, og det har han også gjort den her gang. Den her gang har han simpelthen lagt sådan noget et helt rødt sæt tøj ud her med kinesiske tegn. Kan I se her fra First Grade med kinesiske tegn her bagpå, kan I se. Det var bukserne, det her, og så er hoodien her, kan I se her, og så står der op af ærmerne og alt, på alt det sort, der står der Topgaard, og det er fra First Grade af, så det er jeg mega glad for. Det sort og rød, og så er det fra Nicky. Så kan det ikke blive bedre, så det er mega fedt. Så tak for, at du laver det her fede tøj, Nicky, hvis du ser med. Næste gave. Det er faktisk noget, jeg fik af min... Nu skal jeg lige vende dongen lidt. Det er faktisk noget, som jeg fik af min mormor, som jeg ønskede mig i lang tid. Simpelthen en ny musemot. Fordi den musemot, jeg har nu, jo, den virker. Der er lys i og sådan noget. Men der bliver ved med at komme sådan nogle pletter på min musemot. Og selvom jeg vasker dem af og sådan, så kommer de tilbage efter nu og sådan noget. Og det gør simpelthen, at min computermus kører virkelig elendigt på musemåten, især når jeg spiller Minecraft, hvor jeg skal lave hurtige bevægelser nogle gange og sådan noget, og GTA og sådan noget. Så når den lige får fat i de der ting der, så bliver det bare slivet. Det er mega træs. Men det er simpelthen en musemåt fra SteelSeries, og det er en SteelSeries QCK Prism, og det er sådan en XXL musemåt, her kan I se, som man både kan have tastatur og mus på, og det er simpelthen fordi der jeg længe godt kunne tænke mig at prøve at have sådan en lang musemåt i stedet for sådan en lille en, fordi jeg synes ikke rigtig sådan en lille, sådan en mellemstor en, den har været. Der har været nok plads på. Så det er faktisk bare derfor, at jeg vil have en stor en. Og så selvfølgelig stadig med RGB, fordi RGB det er det vildeste. Til næste ting, det var så et kort, jeg har fået af, ja, jeg har fået af bedstemor og bedstefar, hvor der står lidt i og sådan noget, og så fik jeg de 100 kroner, og så fik jeg også lige lidt tøj af dem og sådan noget. Men sådan ser det her kort simpelthen ud. Og så fik jeg sådan en tang her, sådan en her, man kan bruge til grøntsager og sådan noget. Den fik jeg af min bonus lillebror Max, fordi at jeg har jo fået en slange, og den pincet, jeg bruger til at fodre hende med, før jeg fik den her, den kunne jeg ikke holde ved, og jeg har tabt hele tiden rotten og sådan. Men den her, den er blevet taget i brug, og der er sådan noget gummihåndtag på, så den holder jeg bare rigtig godt ved, at man skal ikke bruge mange kræfter for at klemme på den. Og så for at låse den, så hiver man bare lige den her ud, og så åbner hiver den ind og sådan noget. Og så er det sådan noget gummi her, så det er rigtig fedt. Så den er jeg også mega glad for. Og så nu, når jeg var ved at fortælle det der med keeper, så er fra min ene bonussøster og hendes kæreste, der fik jeg sådan et
kranie fra en dinosaur, som de havde købt i Plantorama, til som der kunne komme ind og stå inde i terrariet hos Kipper. Og den kan jeg så selvfølgelig ikke vise jer, fordi den allerede er blevet taget i brug. Men hun er mega glad for den, Kipper. Hun har allerede været inde i den og rundt om og ovenpå og under. Den er super flot, og Kipper tog den i brug lige med det samme, da den blev sat ned. Så det tyder godt. Næste ting, det er noget mere tøj. Det er nogen, tror faktisk det er nogen Adidas bukser, kan I se her. De er mega flotte, sådan nogle grå joggingbukser. Og som I nok ved måske, så går jeg kun i joggingtøj, fordi det er blødt og det er nemt at bevæge sig i og sådan noget. Så det er rigtig dejligt. Og så næste ting, det er også et par bukser. Det er også fra Adidas, men det er sådan nogle sorte, nogle lidt sådan tyndere nogle, tror jeg det er. Så det er rigtig fedt, selvfølgelig også med snøre. Så det er rigtig fedt. Jeg elsker joggingbukser, men ja. Og så næste ting, det var også noget tøj. Det fik jeg min far og hans kæreste. Det er simpelthen en, skal lige vente ordentligt. Det er simpelthen en juletrøje, kan I se her, med rensdyr og juletræ og sådan noget på. Og så en pingvin her, som der faktisk, det er faktisk en lomme, det her. Det som jeg lige kan have min telefon i, fordi den er stor, og den er også dejlig. Okay, den er ikke så, jo den er dyb, men den er faktisk, den bliver smallere og smallere. Så dyb er den altså faktisk heller ikke. Men det fik jeg min far og så hans kæreste sådan en trøje her. Juletrøje her, så nu har jeg 3 juletrøjer, det er mega lækkert. Og så næste ting, det er faktisk, det er mange ting af det samme. Det er faktisk en masse fodboldstrømper. Og nu tænker jeg sikkert fodboldstrømper. Men det er simpelthen fordi, dem har jeg fået 1, 2, 3, 4. Jeg har faktisk fået 5 pakker, men jeg har en af dem på, så det kan I lige se her lige om lidt. I et videoklip, der kører over skærmen. Men det er simpelthen fordi, at mit blodomløb, det ikke er så godt. Og så tænkte min far og sådan noget, at vi skal begynde at købe fodboldstrømper til mig for efterhånden, fordi de går jo sådan fra foden, og så de kan faktisk gå fra foden og så helt op over ens knæ. Og så er det jo en god ting til, at jeg kan holde varmen til fra foden af og så helt til op over mit knæ. Så det er mega fedt, og så er de også bare knaldrøde, og det er jo min yndlingsfarve, så det er jo super, og de er også dejligt rare her på, så det er fedt. Så næste ting jeg fik, der fik jeg lige sådan et kort her, men det var fra far og hans kæreste. Men så næste ting jeg faktisk fik, det var også i en gave. Det var de her 3 poser her. Jeg fik en pose syrlinger og en pose slaberlaura. Og så en til pose syrlinger faktisk. Så 2 poser syrlinger og så en pose slaberlaura. Og så dem fik jeg min lillebror. Så det er altid godt med slik. Og især med syrlinger og slaberlaura. Så det er lækkert. Så nu har jeg lige til weekenden og til resten af vinter juleferien, som jeg har fået. Så det er fedt. Og så har jeg fået en pose smash. Altså de der Bugles chips, som der er fyldt op med, som der har fået chokoladeovertræk. Så det er mega lækkert. Så det er faktisk nogle mega lækre julegaver, jeg har fået. Godt nok lidt kedeligt med alt det her tøj, men det er Nicki Topgaard tøj. Det er mega fedt, og jeg fik en ny musmør, så det er jeg mega glad for. Men alle de her gaver, de er gode. Så ja, det har været en rigtig god jul. Håber I også har haft en god jul. Men hvis du godt kunne lide at se med i den her video her, hvor jeg viser alle mine julegaver frem, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentar. Og husk nu at få mig op på 500 subs. Det vil være den vildeste julegave, I kunne give mig. Men indtil vi ses i min næste video, så hej hej!